Hej og velkommen til den her racerbil-video. Vi har sådan set 2 racerbiler her. Den her er den største, lille, stor, lille, kan godt se forskellen, whatever. Den bliver styret af Gutti her, og den anden bil, altså den her, den bliver styret af mig. Nå, vi er sådan set på min morfars arbejde. Jeg kan lige vise jer lidt rundt. Se, her har I den sådan lidt mærkelige statue. Lidt stor. Har et ansigt. Lidt kedeligt, måske. Den starter sådan hvad der. Nå. Heldigvis har de sådan en lille vandspringvand-agtigt. Det er rigtig luksusarbejde her. Jeg synes, de skulle til at arbejde her. Det er så luksus. Det er bare sådan en dejlig kantine. Jeg kan også lige hernede. Det der, man spiser for medarbejderne. Heroppe er der sådan en bar. Og herover der sidder vi bare og laver rigtig vildest. Altså, der er også nogen, der arbejder derinde. Men det gør ikke noget. Whatever. Vi begynder sgu bare. Prøv lige at se om det her. Og I kan se her. Det tror jeg vist godt, I kan, ikke? Godt. Vi skal til at begynde vores racerbil. For helvede. Okay, vi begynder. Vi har også lavet en tidligere video, der hedder udpakning af strøm på bots. Og husk det med N, ikke M. N. Og hvis altså, I har lyst til at se den, så please skriv nogle kommentarer. Og giv os nogle likes, fordi at vi har så lidt. Vi har kun lavet en video, og det her er vores anden, så jeg kan komme til, okay? Ja, det er godt. For helvede min tand. Det er loftet tand. Nå. Kør lige tilbage på plads. Sgu ikke 20 start. Okay, vi begynder om 3. Hvorfor? Jeg viser lige roen hurtigt. Ja, okay. Okay. Det her er så roen. Altså rundt om ham her. Det gør ondt. Okay, det så ikke. Okay. Nå, men det var i hvert fald ruten. Rundt om ham der med den store numse. Og bagefter tilbage igen. Ja, okay. Godt. Starter. Kør. Du kører den forkerte vej rundt. Det gør jeg også. Ej, altså. Jeg kører den rigtige vej, det er dig, der kører forkert. Nej, du viste den anden vej rundt. Ja. For helvede, stod nu. Jeg kører forkert. Ej, altså. Min motorstop. Okay. Jeg skal ikke komme over. Au. Hvad fuck? Du kører forkert vej. Du kører den forkert. Mand, hvor er du langsom. Okay, jeg kan lige vise jer, hvor han cirka er nået til. Ej, I kan vist ikke se det herfra. Okay, han er cirka nået. Altså, jeg kan godt se, det er lidt dårligt. Han er cirka nået dertil. Han er ikke engang nået hele vejen rundt om statuen. Det er faktisk ret cool. Nå, følger lige efter ham. Jeg sagde kør! I kan godt se, det er sådan en lidt dårlig kamera. Det bliver jeg vred. Men I kan godt se, at den her bil har altså vundet for længst. Har I lige set ham der, den langsomt, der står derovre? Der er tut. Ej, kom nu bare igennem. I kan godt se, den der lille parkourbil, den er mega langsom. Lige. Den er ved med at køre ind i mig. Jeg kan godt se, at det er sådan en lille, kedelig parkourbil. Forresten, I må helst kigge på Søren Kirsteins YouTube-kanal. Den er rigtig mærkelig. Der er nogle videoer af mig. Altså mig. Det er bare baby. Det er bare lidt pinligt. Så hvis der er nogen, der gerne vil kommentere, så gør det. Vi er ligeglade. I skal bare kommentere. Please, vi vil gerne have likes. Okay, jeg skal nok lade være med at tikke om likes. Så kører du tilbage, menneske. Hallo, det er dig, der kører ind i min fod. Okay, så kører du hen. Ja. Jeg tager vist lige en køretur med ham her, Mortensson. Nej, det hedder han jo ikke. Det var bilen.
Lige se. Kigger lidt nose roligt, om han er tændt og slukket. Jeg tror ikke rigtig, I kan se, at der er ret mørkt her. Ja, skal lige se. Nå, nu er han slukket. Godt. Men altså, de her Neko-biler, dem har vi også beregnet, om de måske godt kan køre i vand. Vi er ikke helt sikre, men... Okay. Okay. Og så skal vi til at gå hen til vandet først. Ikke for at se, om den kan køre i vandet. Og forresten, vi skal til at ansøge job her, man får gratis varmt på kæve. Okay, så... Jeg har lagt mærke til de her statuer første gang jeg kom. Så var det nej, det er fint det. Og altså her hos NTR, der laver de pengemaskiner og sådan noget. Det er rigtig cool. Og måske har de sådan lidt vand. Ej, det skulle jeg. Nå, der ligger den. Ej, jeg skal altså lige... nu fik jeg både af mig. Okay, det var måske lidt mærkeligt, og jeg kan godt... Nej, altså. den kan ikke tåle vand, den der. Nej. Vi skal noget papir. Ja, jeg har noget her. Nå, Må lige tørre. så var det vist noget med, Ja, den faldt i vandet. den skal jo lige skynde dig at tørre. Den faldt åbenbart i vandet. Så fik I hvert fald lidt humor. Ja, men det skal lige gøre så. Nu har den altså bare været bilen kører. Altså, vi kører jo i vandet. Jeg skal lige have tørret den her lille... Ja. Den rører sig altså ikke derovre. Så den virker vist ret godt. Ja. Så fik I i hvert fald set lidt humor. Det er meget godt. Ja. Altså, I skal også se Benjamin Jønsens videoer. Han taber sgu et græsk ned i sørenkuglen. Det er sgu ikke så nice, når man gør det. Men jeg indrømmer, det er faktisk et godt græsk. Og den virker heldigvis. Lad som om den her måske også kunne godt tåle lidt vand. Måske. Ja, måske. Det håber vi. Ja. Jeg tror, der skal sættes til tørring nu. Ja. Det er sat til. Men. Heldigvis dufter det bare vand. Og I kan tro, vi slukker ikke for jer endnu. Ikke før vi er færdige med de her. Den virker ret godt, siger vi så. Jeg skal bare lige tørre de... Men så fik I jo se, om den kunne... at fjernbetjeningen den faldt ned i vand. De vil sgu ikke så godt, når den gør det. Det er første gang, vi har prøvet det. Den har aldrig prøvet det. Og jeg skal lige sige, at de her Neko, den kan købe i forskellige legetøjsbutikker, hvis I altså har lyst. Nej. Men altså... Men... Er det hårdt? Nej. Ligesom når jeg spiller mælk på gulvtæppe hjemme hos min far, så bliver jeg sgu ikke så glad. Nej. Så skal lige se, om den kan virke. Den virker. Ja. Kan vi lige... Okay, ja, du kan få et snot knud. Nå. Den her gang, så kører vi den altså ikke ned i vandet. Nej. Kan det gå ned? Det kan det. Kan den gå tilbage? Kan det stoppe? Kan det... Kom lige med den der, dit tørklæde. Det der. Vi skal lige spise med det. Hvad laver du? Danser. Hvad du?
Nå, morfar. Men du skal pusse næse, fordi det skulle ikke så lækkert. Nej. Okay, godt. Det er nok. Mhm. Så prøver vi lige at se, om det er godt. Og så kan jeg lige tørre den af. Ej, jeg skal... Værsgo. Bruger det som gulvklud, min lommetørklæde. Ej, Ja. altså, Så kan- de... Nå, lad os se. Kør det ud. Kør bag. Så kører til siden. Kør til siden. Kør til siden. Kør ind og ud. Ej, det lød lidt forkert. Jeg skal undre mig over det. Ja, som I kan se, har vi også... Jeg tager altså lige med. Jeg tror lige, at tage den her på, så den ikke lige skvatter i vandet. Det her kamera, det er meget... Nej, det gør du ikke. Det gør du ikke. Du kører det ikke i vandet. Altså, som I kan se, der er min morfar tæt på vandet derovre. Jeg myrder ham, hvis han gør det. Ej, det gør jeg selvfølgelig ikke. Han er min morfar. Se, her har I så en lille bænk med lidt vand. Tør sgu ikke lidt fugtigt. Blah. Nå. Som I kan se, har vi træningscenter dernede. Flot elevator, lækker stil, god stil, og jeg har lyst til at gå ud i vandet, men det gør jeg bare ikke. Det er mærkeligt. I springvand, det er en kedelig video, jeg ved det godt. Det er den kedeligste video. Men de var måske lidt fun. Ikke noget. Hvad? Jeg tror ikke, der er mere batteri på den. Nå, så bliver nu så finde en ny batteri. Godt med, at der er mega mange batterier her. Jamen, den der skal jo lades op. Hvad? Den der skal lades op. Hallo, den var helt fuld lavet op. Ja, nu har vi brugt det hele. Jeg skal sgu ikke bare bruge det hele. Okay. Nå. Også den her, der lige skal tørre lidt. Okay, altså den der lige skal tørre lidt. Det håber vi. Jeg skal lade den tørre til i morgen. Nej, man må ikke blande. Okay, det er faktisk ret lyst. I kan lige tage os med op til elevatoren. Vi kan faktisk godt lige vise kontoret. Nå, pakker du tingene, så kan vi godt. Slukker du for den igen? Nej, jeg slukker ikke. Vi skulle lige have elevatoren med, og så kontoret. Nå, så må du lige tage den. Bilen, hvad for en? Nå, this is the best burrito. Den kører du udmærket. Okay, jeg kan godt se. Måske lidt galt. Skal den her lige have lidt mere mad? Lille vips. Lad os se. Her er der også et kontor. Vi kan også lige vise, hvordan man laver varme kakao. Se, sådan her har vi så elevatoren. Det er lidt kedeligt, en meget kedelig video. Det ved jeg godt. I kan skrive i kommentarerne om, hvor kedeligt den er, hvis I har lyst. Lad os se, 4. sal, NCR. Det der. Hvorfor? Vi skal op til NCR. Woohoo! Det er så funny. Shit. 4. sal. Åbner døren. 4. sal. Lad os se, om han stadig er dernede. Jeg kan ikke finde ham. Synes I, vi skal tage derned igen? Nej, vel. Så han kommer. Prøv lige. Vi skal måske... igen. Det var tæt på. Lad os se ham. Et sted i verden. Okay, du har fundet noget. Fair nok, jeg vil bare kan gøre videoen lidt spændende. Det er så kedeligt, det her. Det er okay, hvis I... Ups. Kom
hvis lige et uheld til at trykke på en de gælder. Nej. På hjulene. Det er i hvert fald ikke, fordi jeg har den der fjernbetjening under armen. Nej. Det er klart. 15 minutter? Ej, det har vi ikke. Se det her. Luksuskontor i træ. Pas lige på. Kan vi lige tage fjernbetjening, jeg tager det. Okay, så stoppede den her lortebil. Lad nu om med det der. Nå, her har vi så det lækre kontor. Og det skal jeg ikke læse. Altså, vi har sådan en lille plads her, hvor vi sidder og spiller og sådan noget. Drikker varm kakao og æder chips. Se sådan, der er ret god udsigt herfra. Godt se, kun kan jeg se vores film. Ej, nå. Briller. Ja, den gamle. Nej, det er mærkeligt, det er meget mærkeligt. Jeg kan lige vise jer lidt rundt. Her har vi 2 kopper vand. Her har vi en pose. Vi planter nogle bolsjer. Jeg ved godt, I sidder og gaber derhjemme og tænker, de skal fucking dø. Nå, men så her har vi sgu ikke hængende, det er sgu ikke mere. Og tænk, hvis jeg taber den i toilettet. Tror jeg lige skal. Nej, den er sikkert. Her har vi så lokummet. I kan se mig. Det er dejligt. Og I skal helst ikke gå ind på min morfars YouTube-kanal, så en Kirstein, men jeg ved godt, at jeg lige nævner det. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg lige sagde det. Nå. Herinde har vi så vores teknik og sådan noget. Herinde. Dør. En ting. En anden ting. En dimsedut. Nej, det er en computer. Et pengeskab. Et tændeskab. En ting. En dimsedut. Nej, det skal her har vi så nogle svenske bankautomater. Vi prøver at køre mønty. Se, hvad sker. Der er et læg mønt i kassen. Heldigvis kom den ud igen. Der var også 3 taster, men bare roligt. Den er ikke sluppet den af. Pengeautomat, som I kan se, der har de sådan lavet lidt pengekonto ting. Her har vi sendt lidt spejl. Yes. I sidder bare og tænker derhjemme igen. Hvorfor sker der ikke noget? Falder hun ikke over en kors eller et eller andet? Ja, og vi sætter videoen på fjernstyrede biler. Bare så jeg ved det selvfølgelig, den er på fjernstyrede biler, whatever. Den har faktisk ikke set. Det er mærkeligt. Der finder ved dig bag. Boop, boop. Forkert vej. Bip, bip, bip. Du er mega til på, at jeg ramte det der. Ja, men så har jeg åbenbart fået sådan ordentlig... Ja, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, men rundvisning her. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Vil I ikke please sætte et like, som jeg har sagt mange gange i videoen, og kommentere. Tak. Hej!